For the carpet. Let's try to be about this. Goddag og velkommen til dagens podcast. Vi starter på vores øh, anden trilogi nu øh, på efterspørgsel af, af en af vores øh, lyttere, som efter øh, Spiderman-trilogien øh, tænkte, Redringer, I skal I skal snakke om øh, Christopher Nolan's Batman-trilogi. Så øh, det gør vi nu. Og vi starter selvfølgelig ud med, med Batman Begins, øh, som kommer ud på torsdag. Øh, og i næste uge Batman The Dark Knight, og så The Dark Knight Rises. Og så slutter vi det af med en, øh, Hænger det hele sammen som en trilogi, eller er det bare øh, tre film, øh, der kun fungerer i hver for sig? Øh, men i dag der snakker vi om, om Batman Begins. Så meget kort så handler Batman Begins show, som titlen antyder, øh, begyndelsen for Batman. Så det er en, en origin story om omkring Batman og omkring Bruce Wayne. Øhm, denne her gang er det jo øh, Christa, Christian Bale, øh, Batman. Øh, og man, man kan sige sådan der har været rigtig mange Batman-filmer, rigtig mange forskellige øh, inkarnationer af Batman. Øh, så her den her gang blev det sådan lidt nødt til at, at gøre noget nyt, end det man har set før. Øh, og det synes jeg faktisk også at de gør, fordi det den her film her, den handler om, det er egentlig sådan hvad skal man sige? Rejsen fra Bruce Wayne øh, til Batman. Jeg ser noget fra hvor han er lille, øh, hvor han finder grotten og de her ting her, til at han øh, rejser til, til udlandet. Man ser også, at han falder dø, men han rejser til udlandet for ligesom at, at, at finde ud af, hvad det er, han gerne vil, og hvordan fungerer den kriminelle verden og, og sådan nogle ting. Og så øh, tager han til Tibet, hvor han så træner under Rachel Guld for ligesom at. at, at hvad, Parfait. altså blive bedre til at, at slås kan man sige. Det er martial arts. Yes, lige præcis. Øh, hvor han selvfølgelig øh, bliver klog på hvad de er for nogen der lige of uh, Shadows og og så videre. Og, øh, og så tager han tilbage og så skal han simpelthen øh, defende hvad skal man sige, Gotham for øh, for alle øh, mafia bosserne og, og så videre. Øh, ligesom man kender ham egentlig. Øh, man kan sige, den her film her, den har har fokus på Batman fra den her martial art, den her øh, kamp Øh, Mæssig del af Batman øh, Og knap så meget Den sådan lidt øh, nørdede detektiv som, som man egentlig har set øh, Ikke ret meget Men man har set lidt mere af her I, øh, ja, i de, med de nyere Batman Med, med Ben Affleck, med ben Affleck ja, ja. Ja. Uh, Som nogen faktisk Eller mange faktisk har efterspurgt ja. I The Dark Knight Trilogien Det er det her mangel på detektiven I, uh, i Batman Helt sikkert uh, og, og så filmen den indeholder jo Kan man sige alle store skuespillere nærmest. Det er Christian Bale, det er Michael Caine, det er Liam Neeson, altså You Name It. Et it Gottet. It. Mm. Så, så lad os da bare endelig komme i gang. Gary Oldman. Og Gary Oldman, oh, oh, Oldman selvfølgelig. <laughs> ham skal vi ikke glemme. <laughs> Nej, for... Æ, Detective Gordon. Æm, det var sådan den, den sådan almene filmgurs forklaring på filmen. Så er der den så lidt mere nørdede forklaring på filmen, som ligger til, til grund med, at vi får ind den her film her. Øh, nogle år forinden, inden havde øh, skuffelsesfilmen over dem alle. Øh, ifølge i hvert fald DC Comicbook-fans. Øh, Batman and Robin, som er instrueret af Schumacher, hvor vi har George Clooney som Batman. Øh, det er bare en dårlig film. Det er en rigt, rigtig dårlig film, men der er noget historie omkring det her med, at filmen var så dårlig og blev taget så dårligt imod, at Batman blev. Altså, han var en joke i filmens verden, det er pludselig. Øh, og det var ligesom det, Christian Nuller, han skulle redde, og det var det, han gjorde med Batman Begins. Øh, men for at lægge ud, så, øh, så vil jeg sige, Batman Begins er en exceptionelt god øh, origin story. Øh, jeg synes, den fortæller den historie, den, den vil fortælle. Den fortæller den historie, Christopher Nolan vil fortælle. Øh, og det er også det, vi kan rose Nolan for, det er, at han fortæller den historie, han har lyst til. Øh, der går tre kvartaler tror jeg, næsten en time, før vi ser Batman i sit Batman-kostyme. Og det er jo vildt våde i en film, der hedder Batman Begins. Ja, filmen var næsten tre timer, men det, altså, det er godt nok længe før, vi ser Batman. Og det er på ingen måde et minus for mig i hvert fald. Det, det giver den her substans af en historie, at det handler ikke bare om Batman, der besejrer skurke og, og slemme fyre. Det, der ligger mere i det, end bare det. Og det synes jeg, at Nolan, Nolan han kan. Det er at fortælle en historie på sin måde. Og man kan sige, at i forlængelse af det, så er Christopher Nolan jo også... Øh normalt kendt for de her karakterfilmer. Han går rigtig meget ind i karaktererne og, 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 og udvikler dem. Uh, han fik lidt, uh, hvad skal man sige, uh, kritik for, at, at han ikke gjorde det så meget i, i Dunkirk. Det har vi snakket om i, i det podcast, men, ja. men her kan man virkelig mærke uh, udviklingen af Bruce Wayne uh, som karakter, og, og helt klart uh, Batman uh, mm. som karakter også. Uh, som i hvert fald også er for mig et, et af et af højdepunkterne, det her med, at det, det er sådan den mere, altså af de tre film, der er det sådan mere den psykiske øh, del af det, altså den psykiske introduktion til Batman. Hvad er det, der går igennem tankerne på ham? Hvorfor er det egentlig, at Batman, han, han gør de ting, han gør? Øh, så man får en sindssygt god forklaring på i forhold til det her med, at hans forældre, de bliver skudt. Det ser man, og han vil ligesom gerne, hvad skal man sige, konfrontere den her underverden, der er i Gotham øh, og gøre noget ved det. Men for at han ligesom kan det, bliver han nødt til at lære, noget omkring øh, kriminalitet og hvad det der går igennem tankerne på dem og, mm -hmm. og hvorfor de gør, som de gør. Og, og det gør han også i filmen, og det ser man også, at han gør. Øh, og kommer også i fængsel og sådan nogle ting, hvor han blandt andet møder første gang Raja Al Guld. Øh, så, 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 så den her måde at introducere ham på, øh, gør det også bare øh, batman karakter i filmen som, som en rigtig spændende karakter, som mm -hmm. han burde være. Nemlig fordi man, man får lov til at se de her forskellige facetter her af en af en, en superheld. Lige præcis. Og det er også rigtig meget oprindelseshistorien omkring Batmans ideologier, den her mm. film her. Og det lagde jeg ikke mærke til første gang, jeg så den. Nu har jeg kun set den her film tre, tre gange. Øh, med mange års mellemrum. Sidste gang, jeg så den, det var for tre år siden, og før det var ja, et år efter, den udkom. Øh, så for mig har det været sådan en ny oplevelse hver gang. Øh, I og med, at man er blevet klogere, man er blevet mere måske, filmisk orienteret. Øh, men en af de ting, jeg lagde mærke til, det var, at hold op, han får godt nok forklaret, hvorfor har Batman de her ideologier. Det er med, at han slår ikke ihjel. Fordi han har engang selv været der, og det er folkene omkring ham. Alfred, det er hans forældre, det er alle de her, der har til sidst gjort det. Han har de her ideologier med, jeg vil ikke slå ihjel. Øh, og det kunne jeg huske, så det kom som en overraskelse, da jeg så den her tredje gang, at wow, vi, for virkelig, vi forstår lige pludselig Batmans ideologier, sådan, hvorfor han har de her ideologier. Og man forstår egentlig også lidt, hvorfor at Ben Afflecks Batman, Øh, har fået så meget kritik i, Batman vs. Mm. Superman, fordi at lige præcis en af de store negative ting i den er jo også for folk, at, hvad hedder det, at han slår ihjel. Ja. Og øh, når man så ser den her igen, så kan man lige pludselig godt forstå, at folk de har meget imod det, fordi at her, ligesom du siger, altså man bliver virkelig skudt, altså de går virkelig dybt med, mm. Hvorfor er det, at han har de ideologier? Ja. Han uh, har super gode point, Men for lige at, at køre omkring ideologierne, så er en af de ting, der spiller ind til, at han har de ideologier her, det er jo uh, <coughs> Liam Neesons karakter, jeg ikke lige kan huske, hvad hedder. Det er jo Rise Out Good, men ja, starter sagt... ud med et, et andet navn, ja, ja, som en ja. cover name. Ja, ja. Uh, det er blandt andet hans, uh, hans lærermester her, som, som har din ideologi med, at jamen, for at jorden kan blive god igen, eller for at... at Gotham kan blive reddet, jamen, så er vi nødt til at slå alle ihjel, eller i hvert fald få dem til at slå sig selv ihjel ved at gøre dem skøre. Det er basically det, det kommer til at ske. Øhm, men, det kan også godt lide den måde, de bruger Liam Neesons karakter. Og igen, det har vi også snakket om med Nolan, det er, at han er bare så god til at kaste. Liam Neeson var ikke på det tidspunkt kendt som den her martial art figur, øh, øh, skuespiller, som man måske alle det i dag, øh, blandt andet efter Taken øh, filmserien og blandt andet Batman her. På det tidspunkt her, der var han altså kendt for, øh, Schinders liste. Han var kendt for som den her karakterskuespiller, som spiller nogle, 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 roller, som, som kræver noget. Ja, det kræver sgu noget, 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 nu skal det acting abilities, eller spiller en, en, en rolle i en kærlighedsfilm. Vi var ikke vant til at se ham i den rolle her, og så overrasker han bare helt, helt fenomenalt med den rolle her. Øhm, og det er en af de store højdepunkter for mig, det er, at han, han gør det virkelig godt, Liam Neeson, i den film her, det synes jeg. Og, og, og lige for at holde fast i den der, så, øhm så, så, så her er det jo bare et, et eksempel på hvordan at Christopher Nolan kan få noget til at fungere, som andre film prøver, <laughs> ja. hvor det overhovedet ikke fungerer. Og jeg skal så lige uddybe lidt, fordi <laughs> til at starte med da, da Bruce Wayne eller Batman han skal skal til Tibet for at træne, så møder han Rachel Ghul, som er den der gamle ø, tibetanske munk-lignende ting, som som træner de, den der Liga Shadows. League of Assassins. Jo, Jeg tror også, at de hedder League of Assassins egentlig. Ja. Nå, det var lige meget. Den, her, ja. den, her, den her, uh, den her ninja gruppe her, som uh, igennem tiderne har, har stået bag attentater uh, på byer og sådan noget uh, igennem, igennem tiden. Ikke? Ranser Hvor, ud ja, ja, renser ud. Ja, renser ud, kan man sige. Ja. Hvor at, uh, det egentlig viser sig, at det er Liam Neesons karakter, som egentlig er Rachel Gould. Mm. Uh, I virkeligheden, det finder man sådan ud af til, til sidst. Hvor at, det, det synes jeg personligt fungerer jeg, godt Jeg, jeg, jeg ja. vender lige tilbage til noget bagefter, ja. øh, Det synes jeg personligt fungerer rigtig godt i den her film her Hvor det overhovedet ikke fungerer Det er i Iron Man 3, hvor de igen mm. prøver lidt det samme med The Mandarin Hvor det er igen den her mystiske gamle karakter her Som får lov til et langt stykke hen i filmen, når man tror det er ham Og så en eller anden tosse der kan spyde i af munden ja. Fungerer overhovedet ikke, og det værste skidt der har været <laughs> i en Marvel film i rigtig lang tid ja. Uh, hvor det her der fungerer det bare. Og en af de ting jeg tror der der får det til at fungere lidt for mig, det er at de, de dræber ham sådan ret hurtigt egentlig. Mm -hmm. uh, det, det er allerede i den der scene der, hvor at uh, ben, uh, ikke ben Affleck, hvor at uh, Christian Bale eller Bruce Bruce Wayne han ligesom gør opgør med det der med at han skal dræbe ham bunden her, uh, og det kan han ikke få sig selv til mm. uh, Så so, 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 synes jeg faktisk fungerer uh, Sindssygt godt fordi at det skaber det her mysterie her omkring uh, Liam Neesons karakter, uh, og, og man finder jo egentlig også. Er der, og hvad skal man sige Bruce Wayne redder ham jo faktisk også at de er ved at glide ned af den der kløft der ja. øhm, så, så det gør slutningen for mig I hvert fald endnu stærkere Når det er at de får det her indbyttes opgør Fordi at øhm, han var egentlig øhm, Bruce Waynes lærermester mm. Og Bruce Wayne så egentlig op til ham Kan man sige ja. øh, så, så, ja, så på og den måde han, synes, han, faktisk, han lærer det, rigtig meget af Ra's al Ghul Igennem filmen mm. øh, Så ja øh, Men det, til, det jeg lige afbryder med Og sagde at vi skulle vende tilbage til Det er at Jamen det svarede det faktisk på. Så det Perfekt. jeg, det, det, jeg lavede op til, det var noget af det, Morten han sagde. Så vi hopper videre. <laughs> øh, men for at hoppe videre til, til noget, som, er, som lærer sig lidt op til, så er det de der små detaljer, som igen øh, Northern er god til, men de små detaljer, som at de her League of Shadows, League of Assassins, eller hvad det hedder, øh, deres Øh, hvad skal sige, sådan deres øh, rustning deres på armen, har de her pigge her, og det er jo så det, vi kender fra varmærket fra Batman, fra tegneserierne, som man også har her i filmen. Det synes jeg er en fed lille detalje at tage med, at det var noget, de havde øh, i den her lige her, fordi de, så kunne de tage fat i, i samarajsværter, og, og ligesom, øh, bruge det som, som, som et forsvarmiddel. Om det er blevet brugt til samurai og sådan noget, det skal jeg ikke kunne sige, men jeg synes, det er en fed lille detalje at tage med ind under, øh, for at vise, at jamen, Batman han er kommet af de her mennesker her. Det er ikke bare hans måde at slås på, det er helt ned til en detalje i hans røstning. Det er jo virkelig der hvor man virkelig kan mærke at Christopher Nolan han i alle hans film faktisk den der opmærksomhed til detaljer, mm. øh, hvor at man normalt tænker, at det, det behøver ikke at være der kan man sige, men, men, men det er rart nok alligevel. Nu kommer jeg til at springe lidt i det men det er fordi at jeg synes at det passer godt ind her. Men for eksempel <laughs> i, i The Dark Knight Rises de her små scener med hvor den lille dreng der han siger til øh, til, hvad han, Robin-karakteren? Øh, Joseph de... Gordon-Levits ja. karakter, det der med at, at spørge, om Batman kommer tilbage og sådan noget der. Altså, mm. det her med, at han formår at vise det her med, at, at folket i byen egentlig gerne vil have ham tilbage, og tror på, at det er ham, der øh, skal redde byen, kan man sige, ikke? Ja. Altså, der er det her håb for Batman. Så, sådan nogle små detaljer har han faktisk med i, i alle filmene, som, som sådan underbevidst øh, løfter filmen. Ja. Øh, fordi at, nu, og det er jo også Warner Bros der har smidt penge i den film her, og mm. ligesom er producenten bag den, deres nuværende univers, ikke-univers, deres Batman-film, Superman-film, og de her problemerne ved dem, er jo lige præcis det her med, at de tager de her, i gåsøjn, små elementer ud af filmen, ja. så der, er, der lige pludselig er nogle karakterudviklingsting, der er nogle historiemæssige ting, som lige pludselig begynder at smuldre i de film, som er med i de film her, mm. Og det tror jeg i hvert fald øh, er fordi, at det er hvad han, Christopher Nolan, der har, har fået lov til at lave den her film her. Mm -hmm. Fordi at, jeg tror ikke, der er mange øh, firmaer, der, der går ind og siger, som vi skal lige gøre sådan og, sådan og sådan og sådan Selvfølgelig har han haft nogle retningslinjer, men jeg tror på, at han er en af de instruktører, som har sådan, øh, rimelig fri fritøjler til at lave hans film. Og det, er faktisk og det kan jeg godt lide. Der har jeg noget suppleret til, fordi øh, Christopher Nolan udtalte faktisk her i, øh, i slutningen af 2017 i et interview, hvor han sagde, at han tror ikke, pitchede han The Dark Knight-trilogien den dag i dag. Jeg han ikke, han har fået lov til at lave den på den måde, han lavede den dengang. Mm. Øhm, fordi alting handler om Extended eller Cinematic Universe. Øhm, han, han var sådan, ja, det er en super idé, men gør lige plads til Wonder Woman, gør lige plads til Superman. Mm. Øhm, han var sikker på, at det, der skete med Batman, det her med, at jeg fik lov til at lave Batman Begins, holdt en lang pause, hvor jeg lavede en film i imellem, mellemtiden, lavede The Dark Knight, Hold en pause, lave en film i mellemtiden, lave Dark Knight Rises. Det havde jeg ikke fået lov til den dag i dag. Også selvom det er mig, Christopher Nolan, så havde jeg ikke fået lov til det. Fordi det er rigtig, rigtig ind og rigtig, rigtig populært lige nu at lave et, et MCU-kopi, altså Cinematic Universe. Og det synes jeg er, er meget beklageligt, kan man sige. Fordi lige nu er det også rigtig aktuelt, at jamen, det går så dårligt for biograferne. Og det seneste, der lige er kommet ud, det var faktisk i går, tror jeg, der var en af... En af, de, en af de høje hoveder inden for biografverdenen i uh, USA, ved at sige, at filmselskaber tør ikke at satse længere, for de har ikke råd til at skulle satse og filme flopper. Justice League for eksempel. Det var ikke lige fra et sats, men det var et bevis på, at du kan sgu ikke garantere, en film den, den har den succes, den har. Øh, og det, han sagde, at han tror, at vi skal forvente, at vi ser mindre af de her uh, satsfilm, de her ja, film, hvor de prøver at gøre noget anderledes. Batman Begins for eksempel, hvor han prøver at tage, at, at det er Batman, vi laver noget realistisk take på det her. Han tror simpelthen, at vi kommer til at se mindre af det her. Det synes det er jo super ærgerligt, at der kommer mindre af det her, og mere af det her sådan lidt halvhjertet. Forstår mig ret, det er ikke nødvendigvis, det er halvhjertet. Men der kommer mindre af det her sådan lidt mere unikke i, i biograferne. Ja, og også bare det her med, hvor at, at, at firmaerne styrer filmene meget mere, for det er ligesom dem, der sidder med penge på dem. <coughs> Lige en kommentar i forhold til det der med, at, at bare fordi man kan så mange penge i en film, så, så er man ikke sikker på længere på, at det bliver en, en succes. Nej. Et, et andet problem med den øh, sag også det her med, at der er jo kommet en eller anden idé i Hollywood med, at filmskab. Altså det dyrere de er, det bedre er det, og ja. det er jo fuldstændig absurd bare tag tage sådan en øh, karakter i, i X-Men universet øh, hvad hedder han ham med kortene? De vil lave en film ja, om. Ja, og Gambit. Ja, Gambit. Ja. Ikke altså, den skal koste 150 millioner. Ja. For en karakter. 90% af folk, der tager i biografen, ikke har hørt om før. Præcis. Det er jo fuldstændig vanvittigt, jo. Eller bare senest den der Valerian City of ja. et eller andet. Ja, A Thousand som, Worlds. A Thousand ja. Worlds, som er Europas dyreste film, som floppede større end noget andet nogensinde, hvor man er sådan, jamen, hvorfor ligger I så mange penge i noget, som folk ikke kender? Ja, øh, ja den så spændende og flot ud, men jeg tog ikke ind og så den, for Nej, jeg, har ja, ikke set Det, det, altså, det første, der gjorde for mig, var, at det, det var meget det her. For den var sådan, jeg aner ikke, hvad det handler om det her. de prøvede at sælge på uh, historierne eller tegneseriebøgerne, der inspirerede inspireret til Star Wars. Ja, okay, slap af, det noget med, at hovedkaraktererne var inspireret. Men det var det eneste, der var inspireret til Star Wars. Ja, det, det, yeah. det, bliver, det bliver spændende at se, men, men man kan sige det sådan, at jeg er faktisk det, du er enig med ham, du refererede til, yeah. fordi at han siger det her med, at vi får ikke en studie, så ikke til de her satser. Det er faktisk du er enig jeg, jeg er enig i det her med, at de tør ikke med mange millioner, altså med mm. 300 millioner for en film, og det synes jeg ikke, de skal, men jeg synes for eksempel, at Deadpool yeah. var et sats, ikke et økonomisk sats, men jeg synes, at det var en et sats i forhold til, at du har den første r rated et superheltefilm, og man tog en superheltefilm og skalerede det Fuldstændig. Altså mm -hmm. igen, 90-80% af filmen okay. øh, foregår på den her, øh, eller hvad skal man sige, hovedhistorien. Mest af hovedhistorien foregår på den her bro her. Ja. Altså, så, så, så der bliver sådan set stadigvæk satset, men jeg tror bare, at man skal se det som uh, mere sådan noget kreativ satsning, frem for økonomisk satsning. Helt sikkert. Helt og, jeg, og jeg håber virkelig, at det der sker, for jeg synes, det er fuldstændig galt Mathias, den retning, vi var, er, er i gang med nu i Hollywood. Nu siger vi, vi er i gang med. Filmhulen. Ja, <laughs> det var vores skyld. <laughs> At, at Hollywood er i gang med den her produktionsstigning her i, i forhold til hvor mange penge som er deres film. Så jeg, jeg er faktisk glad for at det går så dårligt for dem, fordi at ja. altså der er nogen der må sige, Ah, behøver vi at bruge så mange penge på det, når Deadpool har klaret sig godt, og de andre film her har klaret sig godt? Ja. Behøver vi så det?" Og ja. faktisk så lige forlængelse der, nu bevæger vi os rigtig langt væk fra Batman. Vi hopper tilbage lige om lidt. Men uh, en af de film som eller en af de instruktører og film som har været rigtig meget påvirket af det her med penge er faktisk Star Wars Fordi der er en ven af George Lucas Jeg mener det er ham der har skrevet Empire Strikes Back Jeg er lidt i tvivl om det er ham Jeg mener det er ham Eller at ham der instruerede Return of the Jedi Det er en af de to Har udtalt at problemet med George Lucas er At han er en af de mest kreative mennesker i verden Problemet er så bare med George Lucas er Der er mange her ja. Problemet med George Lucas er bare at for han Får han for mange penge Så forsvinder kreativiteten og det kan man jo godt se med prequelsene, at den her charme, som, som 4, 5 og 6 havde, der manglede prequelsene. Der var for mange effekter, der var spyttet for mange penge i de film her. Hvis han havde holdt det på det her lavbudget, 100 millioner eller meget det var, den havde det allerførste Star film, øh, jeg tror ikke engang, det var. Nej, det kan det ikke have været. Ja, 10 millioner måske. Det var et lille, lille, beløb i hvert fald. Så ville de have været bedre. Det er nemt at være klog i den dag i dag. Men det er lidt den retning, vi skal gå. Penge er ikke lige med en god film. Det er altså de midler, man har, den kreativitet, man har, og de ønsker, man har om at fortælle en historie. Det er det, der er det vigtige i en film. Og det er jo det, Nolan blandt andet kan finde ud af. Lige præcis. Og, og ja, ja. Yeah. Men for at hoppe tilbage til The Dark Knight, så... Til <tryk> øh, så... <The> Batman Begins. Ja, <tryk> yeah, fuck. For at hoppe tilbage til Batman Begins. Så øh, for at sige en af mine yndlingsting i filmen, øh, det er i forlængelse med, som jeg sagde i start med det her med, det kasted. Christian Bale, Nalan som den her type Batman. Gary Oldman, jeg har en kæmpe kærlighed til den mand her, og jeg kommer til at udtrykke min kærlighed rigtig meget, når vi snakker The Dark Knight til den her mand her. Hvad hedder han? Morgan Freeman, ham der spiller Alfred, jeg kan ikke huske, som jeg burde hedde, som jeg burde få i hovedet. Michael Caine. Michael Caine. Altså det cast her, det er så fantastisk. Og der er ikke noget at sige til, at Nolan han bruger de samme skuespillere igen og igen. Hvis han ved, at de her de kan levere det, jeg har behov for at levere, fint. Så brug dem igen og igen og igen. Undtagen Kitty Holmes, Kitty Holmes eller hvad hun hedder. Hun er super træls at se på, og spiller ikke sådan godt, og hun er ikke charmerende, og hun er ikke sød, og hun, ja, hun fungerer ikke for mig i den film her. Nej. Hun bliver også skiftet ud til Maggie, Maggie Gyllenhaal, øh, så han ser den selv og tænker, du er fint, du er godt, du er med her, det stopper her. <laughs> og altså, ja, Ja, jeg, kan ikke, jeg kan ikke være mere enig I forhold til de her, de her skuespillere her og, og vi har også snakket om det før Vi snakker om det så senest i, i Bright I forhold til det her med de her skuespillere Der bliver brugt i andre film Will Smith, jamen han er egentlig Will Smith i alle sine film Og Ryan Gosling, føler man også lidt af Ryan Gosling I alle film med, med... Eller Ryan Gosling er Deadpool i alle film <laughs> <laughs> Ryan Gosling Hvad? Ikke nej Nej Ikke Deadpool <laughs> ikke ham. Hvad hedder Ryan Reynolds? Ryan Reynolds ja. nej, hedder <laughs> Ryan, Hvad hedder Deadpool? Jeg er lige Ryaner Hvad hedder det? Ryan. Hvor at man Altså man må bare sige at de skuespillere, Christian... Øh, der disse er lige Ryan Reynolds. <laughs> Men, øh, der var noget som helst billag for at disse Ryan Reynolds. Nej. Jeg kan skal du det du sagde? Hvad hedder det? Nå ja, det der med skuespillerne, øh, Christopher Nolan, han øh, skaffer det her med, at jamen, selvom de er med i, i så mange film, jamen så kan man ikke mærke, at det er karakteren i den samme film. Øh, det, er det, faktisk og, det, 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 det synes jeg jo... Øh, er Helt fantastisk mm. uh, For eksempel uh, Christian Bale uh, i, I Batman Og så i uh, Tryllfilmen ah, Hvad hedder den Jo jo vi ved det godt Men vi har lige glemt det Den er rigtig kendt Den er rigtig kendt Den hedder Den hedder Tryllefilmen. Hvad er sandt, at den hedder kender du ikke det der med, når, når ens hjerne sætter sig fast på et ord? For mig lige nu hedder den med Departed. Det er, det er ikke det, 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 rigtig det, det. noget med trylleri at gøre. Har men... nu no fucking til love. The Prestige, The Prestige, Hvad hedder den anden så? Momento? Er det det, Momento er ja. Ja. Og du vil sige med The Prestige? <laughs> det jeg vil sige, det var, at de her karakterer, som er med, som Christopher Nolan tager med i sin film, der han også bruger igen og igen. For eksempel Christian Bale, som også er med i The Prestige. Altså man kan overhovedet ikke mærke, at Christian Bale, nu er han også en exceptionel, fantastisk skuespiller, mm. men man kan ikke mærke, at han er Bruce Wayne, og han så er den her karakter fra The Prestige. Altså det er jo to vidt forskellige roller, og, og bare det her med, at han, han, kan, han kan spille de her diversitetsroller her, mm. eller hvad skal man sige, så meget forskellige roller er jo, er jo bare... Altså, så er det sgu okay, at, at han vælger at bruge det samme skuespiller. Ja, præcis, præcis. Øh, dog vil jeg så dog sige, at øh, Michael Caine for eksempel, han er meget den her ja. Yeah. Øh, hygge onkel, skulle jeg næsten til at kalde den her butler-type her i alle filmene. Men, men ellers så synes jeg så generelt, at måden, at Christopher Nolan, han, han kaster sin, hans, skuespiller på, Og ligesom du siger, er jo helt fenomenal. Mm. Helt lige, ja, yeah. ja, yeah, spot on. Mm. En af de sådan lidt mere negative ting, jeg har at sige filmen, øhm, fordi vi kan jo skamme i hvert fald den kan vi skamme til, til ende, øhm, men det er, at filmen, og jeg ved ikke helt om det er en negativ ting, men jeg kunne forestille mig, at nogen måske tænkte, ah, jeg kunne godt bruge noget mere overraskelsesmoment i den, og det har den ikke så meget faktisk. Der er mange ting, der, hvis man tænker sig lidt om, så kan man forudse rigtig meget af det. Blandt andet det her med, at Russell Goode. han vender sgu nok tilbage, han er spillet lige om Mere har han ikke været med, og han snakkede om, at han ville Børn Gotham to the ashes. Jeg kan godt forvente, at han kommer på et tidspunkt. Og der er også nogle små hvor man historie, historiemæssigt, ah, der, der, kan man godt se, hvor den bevæger sig hen af. Uh, med det sagt, så synes jeg, at den scene, hvor, hvor Scarecrow, han bliver Scarecrow, eller ham her, psykologen, psykiateren der, viser, at han er Scarecrow. Der kunne jeg faktisk forestille mig, at dem, der ikke ved, hvem, hvem Dr. Crane er, vil få det som en chok. Også fordi hans stemme, hans, hans karakter er meget uhyggelig lige den scene der. Det tænker jeg, du kunne egentlig godt have været ret godt overraskelsesmoment, hvis man ikke vidste, hvem Dr. Crane egentlig var. Og, og lige i forhold til det her, øh, vi laver mange afstikker i dag, men, men nu fordi, at den her film kom ud i 2005, så jeg skulle nemlig til at sige, at den her, den har taget inspiration fra mange Marvel-film, men det er jo nok the other way around. Oh, yeah. øh, men det er det her med, at man har en skurk, som man egentlig er, er hovedskurken i den her film her, The Scarecrow, som jo er den skurk, der ejler mest mad, kan man sige. Mm. Men så er han alligevel ikke helt hovedskurken, og så er det Ra's al der er hovedskurken alligevel. Mm. Og, og det er faktisk min negative ting. Øh, det var ikke en negativ ting, jeg har set den her film i milliard gange, for jeg har lavet en trailer på den. Øh, så når man sådan tænker way, way back, mm. da jeg så den her øh, film her første gang, og efterfølgende og, ja, gang, der tænkte jeg ikke rigtig over det. Men i dag, okay. hvor man ligesom er fedt op af superheltefilm, eller man er ikke fedt op, men der er jo et hav af superheltefilm, der, der ligesom gør det samme, og det samme, og samme, så kan jeg godt mærke, at når man så ser den igen at Så begynder det faktisk at, at irritere mig lige lille smule det her med at Man har en skurk i filmen Som er sådan en underskurk Men som egentlig sagtens skulle være en, en hel skurk mm -hmm. øhm, Og så har man øh, Overskurken eller skal man sige Som er med i 2% af filmen yeah. det, det, det irriterer mig faktisk lidt Fordi enten synes jeg at man igen, Jeg hopper lige en <laughs> film frem nu The Dark Knight for eksempel Det den gør sublimt det er, at den holder fast i den skurk Og det er også derfor at det er en god film, så mm. jeg ikke med det. Men, men at, Følg med i næste uge. <laughs> altså, grunden til, at, at det bare fungerer, det er fordi, at man holder sig til den ene skurk igennem filmen. Mm. Næsten. Øh, jo, jo. Men, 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 ja. men primært. Og her, man, Scarecrow kunne sagtens have været hovedskurken. Scarecrow havde været en fin skurk, fordi at Scarecrow, altså det er Batmans første øh, modstander, kan man sige. Og Scarecrow, han er ikke den største skurk i, i Batmans øh, univers, men, men mm -hmm. han er sådan en fin en. Han er sådan en kendt en, øh, der dukker op flere gange i tegneserierne. Også i, øh, i spillet, altså ja. Arkham-serien, Arkham der dukker han også op yes. i samme spil. Lige præcis, og, og han kunne sagtens være skurken. Mm -hmm. Og det er egentlig også ham, der starter den endelige kamp op til sidst, i forhold til at han egentlig spreder den her gas over hele Gotham, ikke? Så, så man kunne sagtens bare holde det til det. Ja. Han er selvfølgelig måske ikke lige sådan en uh, martial arts mester, ligesom Batman er, og han havde nok uh, blevet tæsket rimelig hurtigt, hvilket han også gør i filmen. Jo, jo. Men, men så kan man sige, så kunne man have gjort et eller andet ligesom med, med Jokeren, ikke på Jokerens niveau, men hvor han stadigvæk lagde nogle fælder ud, eller han, han ja. var sådan den her lidt snedige, snedige type her. Han, fordi den film her han egentlig bare mere sådan en, en gangning. Ja. Problemet med alt det her, er egentlig, at jeg synes, at Ra's Gud, som lige præcis er en af Batmans uh, store... Æh, i hvert fald større modstandere i, i tegnsagen, drukner lidt. Altså han er ikke ret meget med i filmen, og, og man, man får ikke rigtig det udbytte ud af det, som man egentlig havde forventet. Nej. Fordi at Ra's al-Ghul nemlig kan matche øh, hvad hedder han, Batman mm. øh, kampmæssigt. Æm, så, så det kunne faktisk have været, ikke fordi jeg synes, det skulle være lavet om, men nu hvor man sidder sådan i dag, 2018, og har fået så mange superheltefilm. filmer ja. og man ser det igen, så tænker man, så har vi vist også set det Og man kunne ja. godt tænke sig At man, at man, man gjorde noget andet ja. men, men, Og det er sådan min største negative ting Men som sagt Det var ikke en negativ ting Før jeg så den igen Nej, Og, og tænkte mere over det Og lige for forlængelse med det Det er at filmen som du siger Er fra 2005 Og mm. det kan man også godt se Den er ved at være en smule forældt øh, Både det visuelle øh, Animationerne i den Man kan også se At den, den har alligevel Nogle år på banen Efterhånden øh, Og det er jo ikke det er jo noget, der kan træ trække ned, kan man sige, når man ser den nu. Det var ikke noget, det dengang, fordi dengang var det jo helt exceptionelt. Men nu kan man godt se, at uh, den har alligevel nogle år på, på banen, den film her. Øh, blandt andet, når vi øh, panorerer hen over Gotham City, så kan man godt se, hvad der er en rigtig by, og hvad der er en animeret by. Det er jo svært at dømme en film på, på det, som den er, fordi den er lavet på det tidspunkt, den er lavet på. Helt sikkert. Jeg har faktisk ikke ret mange større negative ting i det. Nej. Altså fordi at igen, jo man kan, hvis ikke man kan lide den, så kan man altid finde noget at kritisere den for noget man personligt gerne ville have, de gjorde, gjorde anderledes blandt min kritik af den. Altså ellers så er, er det, er det altså svært, og ja. vi er, vi er krydser for nogle af en fanboys, helt bestemt. Det sagde vi også, da vi snakkede om, om Don Kirk. Mm -hmm. Men, men han gør det altså sindssygt godt. Han, har styr på, hvad han laver, og han, han er selvsikker. Og det er altså det, man skal give uh, Christopher Nolan, det er, at han, han er selvsikker. Han er selvsikker, som om han har været i den her branche her i 30 år. Uh, han er relativt ung i, i uh, anførselstegn, men, men han har ikke så mange film på banen, som Steven Spielberg har. Men han er bare stensikker, og han, den er sikker hver gang, han laver en film. Selvfølgelig er det op og ned, men de holder stadigvæk på et rigtig, rigtig højt niveau, når han laver en film. Mm. Samtlige hans film, ah, i hvert fald rigtig, rigtig, rigtig mange af hans film, er jo nomineret for en Oscar. Og det fortæller bare rigtig meget om den mand her, det er et livsprojekt, når han går i gang. Så er det ikke bare lige noget, han har lige pitchet en idé, Fint. der skal være færdig med et år. Han pitcher en idé, måske den kan være færdig om fem år, hvis mm. vi er heldige. Og så er det, han er jo også en instruktør, som hver gang, at han siger, der går rygter om, at han laver en ny film, ja. så er alle bare ja. spændt på at se, hvad der er. Fordi ja. man ved, at man kan sagtens forvente store ting. Uh, Don Kirk, ikke? Altså, mm. Jeg vil lave en, en, en militærfilm, eller en krigsfilm, Okay, øh, det lyder spændende, du... og så, går han, så laver han sit eget take på det, ikke? Altså, ja. altså den her mand er, er bare fantastisk inden for, inden for denne genre her. Ja. Øhm, noget af det, igen, roser den her film her til, til skyerne, men... Noget af det, hvor at man bare kan mærke, at det ikke skulle være et univers endnu, det her. Øh, men Hvor en film ikke skal lede op til 48 kommende film, der, der først kommer om 20 år. Det er virkelig det her med, at filmen øh, kan stå for sig selv. Mm. Og, det, og det kan mange et af film, kan man sige. Men det eneste, hvor man egentlig sidder tænker, den leder op til det næste, det er faktisk allersidst. Ja. Hvor Jim Gordon, han kommer med det her øh, kort her og siger, at øh, der er en, der render rundt og laver kriminalitet, og han efterlader sådan en jokerkort her. Ah okay, det er lige sådan en lille snippet til, til, til The Dark Knight, hvor, hvor jokeren er med. Men så igen, altså det kunne også bare være at dem, der ikke forstår den, tænker, jamen, så betyder det bare, at Batman er lidt i samarbejde med ham Gordon her. Dem, der forstår den, tænker, Nå, det kan være, at der kommer en to og jokerne med. Lige præcis. Og, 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 og den måde at gøre det på, for jeg kan så til rigtig godt lide, at man sætter sådan nogle små øh, clues ud til den næste film, men det skal bare heller ikke være sådan, at, at man kaster op af det, øh, så man kommer lidt til i nogle af de sidste nuværende film måske. Det er ikke for at pege fingre, men Batman V Superman. Ja. Hvor <laughs> at... Øh hvor, hvor det den her, der, der gør det, det sådan stille og roligt, og det er sådan en, det er ikke alt, der fanger den, fordi at det er langt fra alle, der ved, at der er en karakter, der hedder Joker'en, og det er langt fra alle, der ved, at han, det var, det var en reference, ja. men dem, der ved det, får sådan en, fuck det, ja. Jeg, det er sgu rimelig ja. Men også fordi man er vant til, at Christopher Nolan, han plejer at lave en slutning, og så er sådan lidt, ikke åbne, men som stiller man måske nogle spørgsmål, mm. eller det er ikke sådan, og så levede de lykkeligt til deres dages ende. Det er sådan en, har slut Nej, hvad var det? Okay. Mm. Inception, den der lille fidget spinner, som vi kaldte den sidste gang, der spinner, mm. indtil den måske vælter, og så slutter filmen. Publikum var vant til de her slutninger, som var lidt... Ja. Yeah. Jeg har faktisk... Altså, kan jeg snakke ja, ja. Ja. i evighed om den her, den her, film her, men jeg har faktisk ikke flere sådan vigtige pointer, jeg lige sådan om top of my head i hvert fald. Nej. Um... Skal vi give den en rangering i vores meget populære rankeringssystem, der hedder VS bånd på loftet, bare stream den, køb den på Blu-ray eller i Hall of Fame. Og hvis jeg skal lægge ud, så er det, jo, det, er jo, det er jo svært, fordi når Nolan laver noget, så er det et mesterværk. Mm. Øh, og jeg synes også, at den fortjener at være i Hall of Fame, den her. Fordi at, jamen, den, den, er en god film for sig selv. Det er en god origin story. Øh, og så, så, så den Batman den var på røven efter Schumacher. Så jeg synes, den, den, den fortjener at stå der. Og, og jeg er meget enig, inden, inden vi gik i gang med podcasten, så havde jeg faktisk sådan lidt, ah, hvis man skal være meget grov, mm. så kunne den godt uh, komme på Blu-ray. Men så skal man iddermame også være psykopat grov. Ja, det synes jeg lidt. Hvor at, at nu, hvor vi sidder og snakker om den, og sådan noget der, er nogle af de negative ting, jeg sådan kan komme frem til, er sådan nogle, det er ikke rigtig en negative ting, det er en beslutning, der er blevet taget, de står fast ved, og man yeah. sidder sådan lidt bagefter, og sådan siger, okay? Altså, jeg synes ikke, den fortjener andet at, at komme i Hall of Fame. Øh, jeg synes ikke, det er den bedste øh, af de tre film, spoiler alert for kommende afsnit, men, <laughs> men, men, jeg synes helt klart, at det er en, en fantastisk film. Det er en, jeg ved ikke, om man kalder det en revolutionerende film, men det er i hvert fald en film, der har gjort nogle ting, film ikke tidligere har gjort så meget, og efterfølgende film faktisk heller ikke har gjort så meget, hvilket kan undre en lidt men det er måske fordi, at det er blevet sådan lidt en vanesag, at man har, har sådan en skabelon, man bare propper ned over alle superheltefilme, men sådan den fungerer. Øhm, men, men jeg synes at nu alligevel, at, at den her film har gjort nogle ting, som man i dag, eller hvad skal man sige nu, hvor der er så mange superfilm, man må godt sidde og tænke, blandt andet det her med, at man har en, man har en skurk, og så er der egentlig en, en overskurk, Øh, til, til sidste filmen. altså man kan godt se nogle nogle ting der ligesom går igen ja. øh, jeg, jeg er ikke sikker på at det, er, at det er den film der startede med det eller det er det garanteret ikke men det er i hvert fald en af de film der har, har været med til at flytte superheltegenren i den rigtige retning Helt sikkert. Helt sikkert. Man, man, man snakker meget om det her med hvad var det for nogle superheltefilm der ligesom sat, sat gang i tingene til det superhelte vanvid vi har i dag jamen man, man snakker om den her start X-Men film, X-Men 1, der kom ud i 2001, som også var meget rost, altså som stille og roligt bygget op til det her, ja. øh, og, og, det er fuldstændig enig i, også rigtig god film, men man kan sige, Batman øh, begyndte i hvert fald med til at, at, slå sømme i brættet, og så sige, Batman, han er, ikke, han er ikke en joke mere. Altså, mm. Batman, han er en serious guy, ja. fra, fra, man kender fra tegnesagen af, den her meget alvorlige martial der som bare, altså, der er sgu ikke nogen, der skal med, ja. med ham, og han er en uhyggelig karakter. Hvor, hvor at, altså, man fik ligesom skub i det her igen, og, og folk blev ligesom glade for Batman igen. Og, ja. altså, jeg har altid været stor Batman-fan her. Ja. på det bare endnu mere. Mm -hmm. øhm, så so, so, so på mange måder har, tror jeg, at det er en film, der for, der for rigtig mange har, har været med til at sætte, sætte gang i i superheltegenren, og, og har, har skabt den glæde, der er omkring de film i dag. Så sparker jeg i hvert fald i gang til to efterfølgere. Det kan man sige. Og, og med det sagt, så skal den selvfølgelig være i, i Hall of Fame. Det var sådan set alt for dagens episode, og vi siger selvfølgelig tak, fordi I lyttede med. Som sagt, så har vi snakket om Don Kirk, og vi linker selvfølgelig til den her. Og øhm, hop ind og hør den, for der snakker vi igen om Christopher Nolan, og jeg kan afsløre, at vi roser ham endnu en gang. Mange af de samme pointer bliver taget op igen. Oh, Watch øh, Igen, hvis man lige så, da vi rankerede den, så kunne man også se, hvor den lå henne, Don Kirk. Husk, at vi er på Facebook, og husk at abonnere, så I kan følge med i, hvornår The Dark Knight kommer. Og så er der gerne at sige tak, fordi I lyttede med. hej. hej. Bye. Stop dawdling and take down that walker!